Hvad for det bare nu? Ja, så stiller bag ved brand. Yes. Kollegier. Michael! Michael! Ja, processen. Michel? Det højere. Fuld piger. Tommy? Jimmy og Jackie. Ja. Sofie? Skal jeg holde med? Nadia, kom. Hvad så? Nadia. Ja, og så lidt længere ned, og så lidt mere vinkel på det, så ja, lidt højere. Yes. Nu tæller på det. Yes. Hui! Daniel. Jeg kunne sætte den. Cecilie. Vivi. Annie. Godt, vi kommer op på 4 rækker. Så der er den her.
Godt. Tættere på. Og vi gør, som vi plejer. Vi kalder alle dem, der er op til pusten op på en række. Og så kommer I herop til mig. En af gangen. Ayman, Nahom, David, Jimmy, Selena og Mathias, kom op til mig. Kom. Kom op og stille jer heroppe. Kom. Ja. Er der andre, der har været op til den buestreg? Kig op på mig. Og så på 2 meter siden her også. Jeg har ikke prøvet det før, så det er derfor, I er forbi. Kan du godt se? Kom heroppe. Ja, kom heroppe. Kom heroppe til mig. Hej venner. Er vi klar? Nu får jeg nogle karakterer, for jeg har ikke set det før. Så arbejder vi med 5 forskellige karakterer. A, B, C, D og E. A er det suveræne. E er det uacceptable. B, hvis man får B i noget, så er man vel rigtig god. Og får man A i noget, så er man vel endnu bedre. Får man C, så er man jævn, så er man middel. Får man D, så er man nede på det dårlige. Får man E, så er det svært at komme igennem. D'er og E'er skal vi ikke have på papiret der. Man kan godt få et mix af B og C. Det vil sige, at man er lidt bedre end gennemsnit, men på vej op til at blive god. Så er det. Nogle af jer får flere karakterer. Det er dem, der har lavet gennembrydninger og kæmpet. Så det er Kom her. Jimmy, kom op til mig her. Jimmy, din første graduering, der får du i punkt C, i holdteknik og i kamp C. Så det er Kjongna, tillykke, du består. Næste det er Mathias. Kom op til mig. Så det er Kjongna består med C og C. Tillykke. David. Ja. Kjongna. Tillykke med fødselsdagen. Hvor gammel er du nu? 6 år. Hvor gammel bliver du så om et år? 7 år. Ja. Kom her. Tillykke, du består med C og C. Selena. Kom til mig. Selena. Kom her. Må du da tage bukserne nu? C og C. Tillykke. Ayman, du har været god i dag. B og BC. Tillykke. Now. Ja. Sådan her. B og BC. Tillykke. Så det er alle sammen. Sådan her. I løber ned på deres plads igen. Flot.